Så nogle folk fucking hader, der filmer uden lyd. Ja, det var det værste. Specielt hvis det er en tutorial på et eller andet. Ja. Hvad sætter I ratio? Chewbacca. Det er der, Nico! Jeg kan kan ikke ratio, ratio. mine ben de klør som i helvede. Jeg kan se vandet. Og jeg kan ikke... Oh my... Det værste er bare, at man kan ikke flygte fra dyr i vandet, fordi hopper man ned i vandet, så dør man. Det bliver en lang video det her. Der er 30 runder. Jeg må bare det hus. Please sig, at jeg kan komme ind i det hus her på en eller anden retarderet måde, så jeg faktisk kan komme væk fra de retarderede dyr her. Næh, det kan jeg jo ikke. Hey, der er en bygning derovre. Let me in. Let me in. Hvorfor er jeg den eneste? Hallo Andreas, det er dig der filmer. Du burde stikke op snart. Hvad fanden skal jeg sige, mand? Det er der spiller sammen, mand. Wow, seriøst, du. Wow. That guy that wants to be a YouTuber that don't say anything in his own videos. Ja. Altså min video, dengang jeg havde en lort i mic, det har jeg så også stadig. Ej, den er faktisk okay. Ja, du kan faktisk høre, hvad jeg siger. Ja, men... Oh my god, bygningen er der. Oh my god. Jamen jeg koncentrerer mig ligesom, så bliver jeg lige nice. GG. Nico, med den mic, jeg havde før, var det bare sådan... Har du haft en YouTube-kanal? Har jeg også stadig, det var bare ikke nogen video på. Hvor mange år siden er det? 1 eller 2. Vil du være med? Eller jeg ved ikke om... Andreas må Mads være med, hvis han vil. Ej, det må han fandme ikke. Nå, okay. Jo, det må du gerne. Ved du det? Det kunne faktisk være sjovt. Ved du det? Ja. Så skal du også bare lige være med, hver gang vi filmer det jo. Altså det ansvar skal du have. Det er fandme et svært ansvar. Altså det er det eneste du skal huske. Bare når vi filmer, så skal du også bare være med jo. Jamen så må jeg lige skrive eller sådan. Ja, vi skriver selvfølgelig. Ja. Nej, vi begynder bare at filme Mads, hvornår ringer du? Mads, vi er halvvejs ind i videoen, kom nu. Og så kommer jeg bare sådan lidt, som jeg plejer at gøre, bare sådan helt stille og bare. Fuck, man skal koncentrere sig med det her, synes Nej, jeg. Mads, sådan vil det ikke være med. Nu vil det være... der ligger en mand der. Men nu hvor vil det er være han? sådan helt stille og så bare... Der er sgu kraftedet med 2 shelters her. Det er ikke vores. I think I just like got turned on for a second. Og my sexy Chewbacca voice. Jeg kan se en hjort. Det vil sådan være halvdelen af vores videoer. Jeg hader at dø i starten af en runde. Du har vel taget alle mine ting, har du ikke, Mads? Jeg vil blive Det har han sikkert ikke, har du? Jeg døde jo inde i den der bygning. Jeg forblødte jo. Wow. Nej, det skete bare ikke lige det der. Den er ikke kill. Jeg var så tæt på at komme ind, og så kunne jeg have raided ham der, og bare have dræbt ham og smadret hans sovepose, og så var jeg helt op at køre, men jeg faldt ned og brækkede mit ben. Og så forblødte du. Nej, jeg har brugt en bandage. Andreas, du er så negativ. Jeg har kun én ting at sige til dig. Vil du prøv at gætte, hvad det er? Prøv at gætte, hvad det er. At jeg er dum. Du får 2 gæt til. Det var ikke, at du er dum. At jeg er noob. Nej, heller ikke. At jeg Det har er ikke noget med svin. dig at gøre. Nej. Øhm. Noget, som vi siger rigtig meget. Brrr. Nej. Og hvis du havde sagt det, så havde det været... Ja, selvfølgelig. Der står en satan. Den dreng må bare ikke have ret. Fordi jeg er en satan. Nemlig. Han har fandme tænkt på, at man ikke kan komme ind her. Han har sat spike sådan hele vejen fucking rundt om, hvor man faktisk har en lille bitte chance for at komme ind. Kom nu med Hvor stikker. man kan hoppe fra en sten. Og ja, man... Man dør alt muligt. Men helt seriøst, man kan ikke komme ind her. Men jeg vil bare så gerne. Nej. Jeg nåede faktisk sådan over, ikke?
Altså sådan, jeg nåede over at stå der, men så glad jeg af. Og så tænkte jeg bare, fuck det lort her, og så prøver jeg gerne alligevel. Just have a... got done. Oh, I just died. Almost the same thing, but you know. Han vil ikke knife ham, der har aldrig på fornemmelsen. Oh my god, is that what I think? Fornemmelen. Hvad fuck var det, jeg sagde? Oh my god. Fornemmelsen. Jeg har det på fornemmelen. Oh my god, Mads. Oh my god. Au, for satan. I can like almost see our shelters. Mads. De her trickshot, jeg lige laver. Jeg rammer Det er bare ikke lige nu, skid. hvor den der ulv, der bare lige skal komme og bolde mig igen. Stop og vente til du kommer. Og så vente ude foran døren, hvor den napper mig. Ja, selvfølgelig er lige mine se ting sygt despawned. kill, jeg fik lavet. Hvorfor skulle mine ting ikke være despawned? Jeg fik fandme lavet et sygt kill der. Fuck. Ved du hvad, jeg er pænt. Pænt ligeglad. Undskyld, Nico. Lad dig blive væk. Lad dig blive væk. Jeg har 12 liv. Nu fik I alt for godt, Nico. Jeg kan bare se det komme bare. Ad, hvor klamt alligevel. Det var dejligt. Lad dig blive væk. Må jeg få... What the... Må jeg få noget klof? Du kan få mange ting. Nico. Ja, Nico. Du kan få det. Jeg har altså set brug for det der mad der. Nå. Nå. Nå, jeg er fandme ude Har du har sgu da været ude og jage lidt? Nej. Tak. Du sagde for meget, så jeg tænkte bare, Der sagde 30 og vi havde 37. Fuck, det var nede af en knife fight, det der. Da. Jeg kigger lige hen bare. Why not? Be at Chewbacca. And you can fucking get Chewbacca, then be at Chewbacca. Oh, shit, hvor er han? What? Man kan blive skudt fra så mange sider. Det er fucking nederen. Det er fucking nederen, altså. Mads, hvad laver du lige nu? Mads, hvorfor lader du bare vores 3 stå brænde? Der var ikke Det gør jeg, kommer jeg også til nogle gange. Det er fucking nederen. Altså, kigger du ikke engang, når jeg gør det. Jeg kører med 40 fps. Vi har brug for at finde en masse wood fundet. Hvor? Så er der sådan, 52 fps. you need to help me here. Jeg tænkte Der har min scout. Hallo, jeg vender mig. Den der ulv, den kan altså teleport. Det er helt utroligt. Den går bare under jorden og går op igen. Den lyder voldsomt. Au! Yes! I did all of that. Det er faktisk helt vildt dejligt med de her puder på høretelefonerne. Sådan nogle stof. Sagde du ikke lige det, der gjorde? Jo, jeg synes det er dejligt. Mads, dræber du ham? Har du prøvet det før? Ja, Hvorhenne? det er Henning. Det er nogle lortepuder så. Nej. Fordi de her, de smager godt, skulle jeg lige sige. De er fandme Jeg gode. går lige ud af det, smager bare så De fucking smager bare delicious. super godt. Delicious. Og jeg skulle lige til at sige delicious. Delicious. Hvor fuck pizza og alt muligt bare fucking headset. Fuck ham. What? Jeg gider ikke det her. Jeg synes ikke, at jeg mistede alle vores træ og sten, ikke? Det er fandme noget. Eller nej, du mistede det jo. Kom her, Harding. Du skyder bare alt skylden over på andre folk. Han kunne have samlet vores ting op. Jeg vil fandme med nogle chips. Taget nogle Jeg går sammen med
Mads, fik Det er sgu du lige en rage gasm? En boss 2. Jamen, nuke. Jeg tænkte bare, hvor er du henne? Nej, jeg så noget wood. Jeg har ingen der mod fuck du er. Jeg håbede på, at jeg kunne finde dig, mens jeg lavede den lyd der. Og der kunne. Jeg har kraften været CT. Journality. Du er altid. Hvad sker der for den server her? Du joined den. Nå, derfor. Nuke, yes. Kan du godt lide at spille Nuke, eller hvad? Ja, jeg elsker Nuke. Det gør jeg også. I found a deer. Det var sikkert det. Den jeg skræmte væk. I skyggen om. Den jeg voldbold i røven hårdt. Ej, hvad med? Den her bold i røven hårdt. Ja. GG, Nico. Mads, kom lige tilbage til vores lille lag. Okay. Jamen, jeg tænkte lige, altså, jeg skal have det hårdt der med, altså. Man kan ikke voldbolde en hjort uden at gøre det hårdt. Oh my god, I'm so sorry. That aim. Hallo. Jeg sidder fast. Fuck det. Må jeg lige få dit træ og dit sten og dit animal fat? Så begynder han at skære det af sig selv. Oh, thank you. Og så flikker jeg dig bare. Thank you. Thank you. Oj, hvad laver han? Thank you. And... Jeg bare se, om jeg kan få noget af det her. Ej, det gider jeg ikke. Yes. Jeg skaldede ham. Au, sgu da. Prøv lige rejse dig op, Nu kommer han der. Og så hører jeg bare det der. Virkelig. Det gjorde jeg elendigt, det der. Undskyld. Det var ikke meningen, det der. Du er ikke været død, vel? Jeg hader sådan nogle... Nej, jeg blødte bare lidt. Men det var bare... Jamen, jeg tænkte, okay, jeg drejer rundt og slapper træet i stedet for. Hvad for noget træ? Det der big ass motherfucker træ, der er det der. Du skal lige se det. Den arm, der bare ligger op ad træet, når man står sådan her. Så træer. Vi bliver nødt til at se den video her færdig på et eller andet tidspunkt. Hvorfor stopper han med at lave det? Jeg kom lige til at lave en stone hatchet til. Det var kraftedeme ikke med vilje. Det flere jo bedre. Men ved du hvad? Så har vi en ekstra. Jamen, min er nemlig Det her. Er den gul? Fordi dog. Ja. Hvad laver han? Jeg kan tage den her og så bruge lige den der færdig først. Okay. Wow. Okay, nu skal Og jeg det var lige se, Søren, der skød mig. Ja, det bliver. Oh my Var det Søren, der god, skød? det er faktisk smukkere end jeg troede. Jeg troede ikke, vi kunne have den så langt inde. Omar. Chicken nu. Chicken nu. Det er et recoil. Good carbons. Okay, vi skal bruge 50 metal fragments. Så går du bare ud. Let me handle this. Nej, det var bare det der walk of shame, bare... Oh, god damn. Oh, god damn it. Ej, okay.
Jeg Skal hader jeg det. lave en masse wood barricades? Det må du gerne. Jeg kan lige Skal der komme og clutch shot. Nå, giv mig lidt af dem, okay? Hvad fanden skal du kunne What? En stor chips! Ja, What done? jamen jeg kan hjælpe dig. Den bliver nødt til at bider. Det er sådan lettere, hvis der bare sådan er en, der sidder dem, fordi at jeg har sådan lige i tanker om, hvordan... Lord. Nå, okay så. Hater. Altså, jeg har tænkt sådan, at de skal være sådan om træerne her. Og så måske... altså sådan kun lige om Andreas hus skulle måske ligge sådan herover, fordi vi gider ham over os. Det kan ligge sådan like in the middle of the red town. Nemlig. Der blev bare stille fra ham nu. Bare tænker, Og du fuck Søren igen, jeg skal op ham. Skal jeg starte med at sætte dem sådan her fra workbenchen om, eller også først lige om shelters og alt det? jeg tror det vil være bedst. Søren i navn. Først rundt om shelters. Tror jeg. Jeg You don't have a fucking idea about it her. det er jo dig, der er den gode. I'm gonna cut it down. Lad os passe på, det kan man faktisk også. I'm totally not wanting to cut it down. Fuck, jeg sidder okay. stok imellem dem. Skal jeg komme hen og cut one down og skal jeg komme Nej, det er bare fordi, jeg prøver at få dem så langt ind som overhovedet muligt. så snakker jeg bare den her hjort imens. Okay, I don't want to be stuck right now. Dear killer! Jeg kom faktisk ikke til at sætte fast. Hallo der, dear! Det er sådan her, det lidt skal komme til at se ud. Rundt om. Og så rundt om de der barricades, ikke? Der skal, altså det kommer vi først til at kunne bygge sådan lidt senere hen. Eller, Søren er noget syg. og det er jo spikes, selvfølgelig. Ja. Men de skal ikke stå helt op af barricades, fordi så går vores barricades i stykker af dem. Ja. Det fandt vi ud af på den hårde måde. Yes. Nu kommer du bare på sådan en angreb, hvor yes, Yes. agreed. Agreed. Nå, der var du med dine grønne små sexede bukser. Den er faktisk pænt yes. god, den her lille Dine imbecile. grønne stramme sexede bukser der. Jeg tror, Look at that! prøv lige godt. Lord. Søren. Hvorfor er der sådan der. Sådan der. Nu loader jeg det bare så. Men jeg smutter lige om 5 minutter. Søren dit navn. Fordi at jeg skal flyve i morgen til Tyrkiet. Nå, ja okay. Ja, klokken er 5 minutter over 3, og er... Hvis jeg skal flyve i morgen til Tyrkiet. Ja. I can't get my fucking fat ass head through. Fuck this. Det kunne være en god idé at stoppe så. Hvorfor? Hvad? Hvorfor? Oh my. Gik fandme lige en der. Ham Søren. Han kommer der altid. Au. Au. Skal jeg fandme dig op for Søren. Du er bare tal. Nej. Jeg skulle da få meget liv hardt. 83. Jeg er 86. Jeg er så lige og lige helt. Fordi du er jo fucking psykopat med sådan en hatchet der. Så står du bare og krammer et træ. Fuck, det er så dumt ud. Du skal lige se mig gøre det, okay? Nej. Prøv lige at gå op på den der og kigge. Direkte ned på mig, ja? Det er bare en sode, der bare... It's like the ultimate fucking tree hugging.
Jeg venter på Søren. Ej, okay. Jo, jeg tror det er. Kom på stopvejen. Hvis jeg rammer dig nu. Au, sgu da! Ej, gid man kunne bo. Gid man kunne lave træhus. Ja. Så skulle vi virkelig lave sådan Chewbacca hjem. Chewbacca hjem. Har du set dem? Kan du huske dem? Kan du huske dem fra filmene? Ja. Hvor der sådan altså ikke Evox, ikke de små bjørnskjern, men hvor der ligesom sådan er hytter i hvert eneste træ. Det var faktisk dumt, det der. Undskyld triggerfinger. Skal jeg fandme give dig triggerfinger? Nu. Oh. Prøv lige at stille dig op. Vi skal se hvordan det så ud. Fuck, det så sjovt ud. Jeg kan helt godt have en mission. Så bare stille op på den der og kigge der på mig, okay? Morgen. Kom virkelig bare.